Ja. Kom. Kom så. Ja. Hvordan? Kom så. Kom så du lige der, ja. Det er sådan en lille en igen. Det var da utroligt. Upsi. Ja, kom så med dig. Ja. For fedt, mand. Hvor blev du af? Nej. Smuttede du? Du var også langt ude. Hvad er du der stadigvæk? Shit. Ja. Så lader jeg fange mig selv. Eller hvad? Så har jeg fanget mig selv. Nej, der er sgu bide. Eller hvad? Det er jo kraftedeme. Det kan ikke være nogen store nogen. Ja. Kom. Hvor er du hen? Du er fandme langt væk. Du nærmer dig. Det var da vildt. Jeg siger det bare. Jeg kan kun faktisk måle dig. Stille og roligt. Kom så. Whoopty. Uden øje. Jeg tror simpelthen bare, at jeg lige giver 2 kast mere. Bare for det her. Hold op. Slap af. Den er da helt... Ja. Han så bare ikke så stor ud, det må jeg nok indrømme. Ja, det var da ufatteligt. Så jeg kan fange små. Nå, så er det. Yes, godt.